børn kan godt føle sig skyldige over et eller andet. Altså, når gud, var det mig, der råbte for højt, og så fik du hovedpine-agtig, eller, altså, det bliver vi jo alle sammen ramt af, eller skulle jeg have sagt, at du ikke måtte hoppe på trampolinen, eller, og det kan man selv også blive ramt af, jamen, jeg hoppede også for højt, eller, altså, der må man bare sige ro på. Altså, ingen ved, hvad der udløser de her blødninger, og det har jeg gjort meget ud af at sige til mine børn. Altså, du skal leve så normalt som muligt, og ja, altså, man kan ikke forudse, hvordan vi undgår katastrofen. Altså, katastrofen rammer indimellem, eller en mindre hændelse, som ikke er særlig rar. De sker indimellem. Så må man tale om, at det er ikke din skyld. Jeg har da også haft sådan lidt skyldspørgsmål, og det hjalp. Altså, jeg vil sige, jeg kom over det en fuldstændig tilfældig dag, hvor jeg sad i kirken og skulle høre min datter synge, fordi hun sang i kirkekor. Og så var der en præst, som ovenikøbet var vikar, og som talte dunder mod den der med, at når vi gør os fortjent, vi skal altid gøre os fortjent til et eller andet, eller du er din egen lykkes smedagtig, eller vi kan overkomme alt, vi kan alle sammen blive vindere i X-faktor, hvis vi selv gør noget. Altså hun gik imod den der med, at hvis du bliver ramt af ulykke, eller stor lykke, eller vinder i lotto, eller et eller andet, så er det din egen fortjeneste. Det er det jo ikke. Altså, vi lever alle sammen, og det er vores input, der gør, at så udvikler du dig som menneske. Eller, altså, det er jo et samarbejde. Livet er et samarbejde. Vores enkelte individuelle liv er kun noget, fordi vi er sammen med andre. Eller bliver kun til noget, når vi er sammen med andre. Det synes jeg faktisk er ret vigtigt. Og heldigvis fik jeg den der øjenåbner hos en almindelig protestantisk folkekirkepræst, på trods af, at jeg selv er katolsk opdraget. Og at det var en fantastisk frikendelse, det der med, jamen, det er ikke min skyld, at min datter er ramt af sygdom.